Fedt, i dag der skal vi snakke om hvordan man opsætter sin øh, e-mail liste korrekt øhm, Og det er godt virksom lidt øh, åndssvagt at vi skal snakke om det Men det er fordi det er der rigtig mange virksomheder som ikke har opsat korrekt øhm, Og det er en meget lige til, <laughs> ligesom øh, alt andet Men, øh, men øh, lad os komme i gang og gennemgå det jeg er inde på min klavio konto som I efterhånden kender ret godt, hvis I har set alle de her videoer. Øhm, det her havde jeg gjort som noget af det første. Øh, og det er egentlig for at sikre, at alt spiller, og alt er opsat korrekt, og der ikke er ikke noget slinger i valsen. Så vi øh, går under lister og segmenter, og vi kan også lige snakke om, hvad, et list, hvad en liste er, og hvad et segment er. Så. En ny her. Godt. Så når vi laver en liste, jamen så er en liste, det skal I forstå som en en, en, altså en normal liste og øh, den kan man tilmelde sig. Så det betyder altså at hvis vi har en pop-up kørende, så tilmelder sig kunderne sig en liste. Hvis vi har en lead annonce kørende, så tilmelder kunderne sig en liste. Så Ja, beklager. Øhm, men det sætter det, det op, og det er bare fordi, det, det er benhårdt på, hvad det handler om. Det er ikke alt muligt edit, og, og jeg ved ikke hvad. Så ja, det må vi lige tage med. Øhm, så liste her, det er igen noget, man tilmelder sig. Bum, så er man der, og, og ikke mere. Et segment er derimod noget dynamisk. Så et eksempel kan være, at vi på vores liste, som hedder Nyhedsbrevet eller nyhedsbrevslisten. Jamen der laver vi et segment ud fra det, og det kan, der kan vi sige, jamen alle dem der er på nyhedsbrevslisten og har købt for 10.000. Rører over på den her. Det er så et segment. Eller dem der øh, er på nyhedsbrevslisten, og ikke har købt. Det er også et segment. Og segmentet forskellen på listen og og segmentet, det er segmentet, det er baseret på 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 nogle handlinger, som kunderne gør, og de bliver hele tiden rykket rundt, altså det er dynamisk. Hvorimod en liste, det er en, det er en standby, altså det at du, du bliver tilmeldt den, bum, så er du der. Så, nu prøver vi lige at tælle, øh, lave en liste, øh, eller opsætning. Så, vi laver den her, skriver øh, testliste til YouTube. Godt. Man kan med fordel... Øh, og det vil jeg egentlig rå, øh, rådgive folk til, når, når man kører noget specifikt. Hvis man kører Black Friday, eller hvis man kører noget jul, eller sådan, ved har rigtig meget inde på sin e-mail marketing, øh, f.eks. Klaviyo så er det godt at få nogle tags på. I det her tilfælde smider jeg bare tagget test på, fordi så er det meget nemt at søge efter ting Så kommer alt, hvor du søger test frem, så kommer den her liste kun frem. Vi laver listen og øh, helt naturligt så vil der ikke være nogen på den til at starte med det der er ultimatum for at der kommer nogen ind på din liste det er at du går ind i settings og så går du herned og så trykker du den der fra og trykker single op den på og hvorfor det jo double op den. Det betyder at når din kunde tilmelder sig øh, den her liste, det kan være at de får at de på, på, kommer ind på hjemmesiden, de ser en, en pop-up, en, en, ja, en der kommer frem, og de tilmelder sig listen. Hvis du har dobbelt op den på, så skal kunderne, så modtager kunderne helt automatisk en e-mail, hvor de skal godkende at de har tilmeldt sig listen. Hvorimod, hvis du har single op den på, jamen så tilmelder kunderne, sig kunderne, øh, så pop upen øh, og så bum, er de på listen. Så kan man godt sige, at øh, øh, hvad nu, øh, Klavio, de recommender, at man har double op den på. Vi kører alle kunder på single op den, og det er grundet en ting. Double op den, det har man udelukkende på for at slippe for span øh, spam-emails og Folk som alligevel ikke sådan rigtig skulle være tilmeldt. Osv. Det, det er ligesom fra, fra start af at e-mailsne fra. Vi vil hellere have alle ind på vores e-mails. Og så helt automatisk sortere dem fra. Igennem diverse flows vi har. Så mit råd er at sætte single op den på. Uh, hvis du gerne vil have dobbelt op den på. Så er det. Det kan vi også lige tage. Hvis du har dobbelt op den på. Og gerne vil have det dobbelt op den på Så er det vigtigt at når vi nu her Er tilbage At du så får ændret din Confirmation uh, mail Du ligesom sender dem Eller stedet de skal confirme Og det gør vi ved at trykke op på Subscribe and preference pages Og så trykker vi her Go to default pages Og så her den skal vi ind og godkende. Hvis vi har dobbelt op den på. Så får de den her. Confirm your subscription. Yes I want to subscribe. Bla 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 bla. Det er rigtig vigtigt. At, at man får ændret. Altså at man får. Hvis man kører dobbelt op den på. At man får ændret den her side. Fordi altså. Det er der rigtig mange der ikke har. Der er rigtig mange store virksomheder. Der kører engelske. Du ved unsubscribe pages. Hvor, hvor hvis man gør noget ved sin subscribe page jamen så kan man faktisk prevent Altså man faktisk øh, Hvad kan man sige øh, Forhindre eller undgå at rigtig rigtig, rigtig mange øh, Afmelder sig Fordi at de får Måske det guidance Eller det hjælp Eller den sparring Eller de svar på de spørgsmål Eller et eller andet I stedet for at de bare afmelder sig Så, så, øh, så, så det er utrolig vigtigt At man, at man kigger ind i det øh, hvis vi nu øh, går tilbage her til vores e-mail liste og ændrer den til single op den som, som jeg vil gøre, jamen så er vores liste faktisk den rimelig good to go. Um, ja. Så kan man sige um, hvis du nu for eksempel kører en Black Friday liste, så øh, så kan du med fordel og du kører den på en separat liste i stedet for ind på dit nyhedsbrev. Det havde jeg helt klart gjort Og så sammenlagt dem efter Jamen så havde jeg så den her øh, Eller så havde jeg Hvad havde nu øh, Slået den her til At når nogen de unsubscriber fra Den her Black Friday liste Så skal de heller ikke ind på din nyhedsbrevsliste De afmelder fordi de ikke er interesseret I at modtage det marketing du laver Helt automatisk Så får du også filtreret ud i de her kunder øh, Så det næste step, det er så at sige, jamen, øhm, vi går ind her igen i subscriber preference pages, og går ind på go to default pages. Herinde, der er det så utrolig vigtigt, at vi får ændret vores preference page, og en preference page, det er herinde, hvor kunderne de kan opdatere deres e-mail eller deres first name eller deres last name hvis det er forkert for at den til dansk så det stemmer overens knapperne passer osv og også med de her øh, succes sider øh, at det er gennemført og, og passer og at på dansk eller hvad sprog man nu engang kører og mest af alt den her unsubscribe page det er så uprofessionelt af en virksomhed og det er der rigtig mange virksomheder der har jeg ved ikke, om det er uprofessionelt, men det er i hvert fald en, en lille ting, Um, at, at, at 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 tingene bare står herinde, at der er for eksempel er, er et logo på heroppe, og der står hvis det er på den så står afmelder nyhedsbrevet her og, og e-mail og så videre ekstra unsubscribe man afmelder og så videre og at den her successide ligesom passer. Der er rigtig mange ting man kan gøre for at beholde sin Uh, e-mail uh, Medlemmer på listen Og jeg har måske lagt noget tid og noget energi i Hvis der er tid og energi i til det uh, Og prøve at se Jamen kan vi, kan vi et mm. eller andet sted her Få sagt Jamen uh, Måske få noget viden ud af dem Jamen hvorfor er det at du ikke har hvor, Altså hvorfor, hvorfor er det At at du ikke er Hvad hedder nu Hvorfor er det at du afmelder Hvorfor er det at du ikke er interesseret i At og, og, følge med længere. Øh, eller måske prøve at, at lave et, et hvor man siger, jamen, jamen øh, kunne du tænke dig at modtage færre e-mails? Altså, kunne du, altså mere, så du får noget, noget data, noget information ud fra det. Der er masser af muligheder. Folk, folk de tror bare, at unsubscribe, det er bare benhårdt at unsubscribe. Øh, men, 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 man kan lave en hel masse øh, på det her. Så... Øh, det er sådan, at man, man sådan rimelig hurtigt sætter en, uh, sætter en liste op, uh, det er meget simpelt, uh, plug and play, der er ikke så meget uh, uh, hvad man siger, forskelligt at, at lave her, så uh, god fornøjelse med det.